Godmorgen. Husk lige at aflevere jeres telefons. Nå, jeg tænker lige at lade være med at låse. Det kan jo være, at der er nogen, der er lige på trapperne. Nå, jeg vil lige godt se. Nu skal jeg komme op og se. Nej, det er ikke noget. Nu skal jeg aflevere din telefon. Det er jo godt grint. Det er ikke noget. Nu skal jeg aflevere din telefon også. Peder fik nakring. Der er vist lige den der ud af ørerne. Har I lavet noget spændende i weekenden, eller har I fået nogle nye kærester? Ja, Lauke. Vi var til fodboldkamp, som vi tabte, men så var vi til fest efter, så gik det lidt galt for nogle af os. Nå, hvad skete der dog? Det tror jeg bare bedst, vi ikke siger det, Louise. Og ønsker på musiklyset. Malte, tag lige de AirPods ud af ørerne. Husk, I har færdighedsregning til på onsdag, men vi ses lige af. Prøv lige at lukke jeres computer en gang. I dag skal vi have om kvindernes valgret. I 1849 der blev der indført almindelig valgret, dog kun for mænd. Men i 1915 der skete der noget forfærdeligt. Kvinderne fik lov til at stemme. Nej, det var selvfølgelig bare en joke. Ved systemskiftet i 1901. Ole, Ja. vi ikke snart gå i gang. Vi er i gang, Amalie. Vi skal se en dokumentar her til sidst, der handler om kvinders valgret gennem 100 år. Kan den ikke blive højere? Kan man se forskellen på mænd og kvinders løn over tiden, og hvor mange der var med i Folketinget? 2 hours later. Som man kan se, så er løn ved at være mere ligelig, og der er flere kvinder, der er kommet med i Folketinget. Ja, nu i 2005, og den gymnasielle uddannelse er der mange flere kvinder, der har nu i Husk, I har kapitel 1 og 2 for til på næste onsdag. Så ses vi igen. Hej, Line B. Line A. Ja, undskyld. Vi har travlt i dag. Vi skal nå at læse 7 noveller, så vi har meget, meget travlt. Nå, lad mig lige finde min kalender. Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. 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 Jeg kunne godt drikke en... Tina, kan du lige hjælpe? Pause der. Hvordan har I jeres telefoner? Husk jeres lektier, de ligger på MiBook. Vi ses i morgen. Vi ses lidt til Musen. Vi ses, Maltemusen. Anine A. Nu der han oplader. Ja, Malte? Kan vi ikke godt lave noget, der siger bang i dag? Nej. Vi skal ind og læse på Gyldendal. Prøv lige om lidt. Men jeg lover jer, at næste uge kan vi godt komme ned i fysiklokale. I er frikvarter. Men I kan ikke lige få jeres telefoner lige nu, fordi at min nøgler desværre blev kørt over en plænklipper. Nej, du kan tage min telefon. Det kan jeg godt. Jeg er overhovedet låst.